Velkommen til Seks møder om Demokrati. Jeg er Erik Skåning, professor i statskundskab på Aarhus Universitet. Og jeg hedder Jørgen Møller, også professor i statskundskab på Aarhus Universitet. Vi lægger ud med en myte, vi ofte møder, nemlig at demokratiet altid har været et plusord, altså et positivt lavet ord. Orwell han siger, at alle i dag kalder sig demokrater. Hvordan ser det ud historisk set? Jamen, det ser ganske anderledes ud. Vi skal faktisk ikke ret langt tilbage i tid, før demokrati ikke var det her positivt lavet ord, som det er i dag. For et par år siden, der udgav den danske historiker Jeppe Nevers en bog med en herlig titel fra skældsord til slagord, demokratibegrebet i dansk politisk historie, hvor han meget klart viste, hvordan demokrati længe er, som titlen siger, et skældsord, og først i løbet af 1800-tallet bliver til et positivt lavet ord herhjemme. Hvordan ser det ud, hvis man går endnu længere tilbage? Jamen, vi kan passende gå tilbage til oldtidens Grækenland, hvor demokrati var et omstridt ideal. Der var både fortaler for demokrati, og så var der modstandere af demokrati. Og et godt eksempel på, at der ligesom var to sider af mynten i den her periode, det finder vi, hvis vi går til Aristoteles, eller mere specifikt til hans berømte typologi over regimeformer, hvor han på den ene dimension skiller mellem, hvor mange herskere eller magthavere der er, altså en, flere, mange lyder sondringen, og på den den anden så sondrer han mellem, om forfatningen er god eller dårlig. Øh, og øh, demokratiet, demokratia, øh, det ser han faktisk som et eksempel på en dårlig forfatning. Jamen, hvad er det, han er mod demokrati? Jo, men Aristoteles, han ser øh, ganske, øh, ligesom øh, i øvrigt Platon, øh, demokrati som øh, en form for styre ved de fattige, eller det vi måske i dag ville kalde pøbelvælde. Man kan sige, at der er en klar analogi her til det, der i dag bliver kaldt The Medium Voter Theorem, som er påstanden om, at demokrati vil føre til omfordeling, fordi medianvælgeren er relativt fattig. Så flertallet, det fattige flertal vil forgribe sig på de rige mindretals ejendom. Ja, man kunne se i typologien, at blandt de mange herskere, der er også en god variant. Hvad går e den ud på? Ja, øh, Aristoteles kalder den politeia, vi oversætter den normalt med borgerforfatning. Og hvad er egentlig forskellen, kunne man jo spørge sig selv? Også her, der er mange hersker, men nu har vi lige pludselig en god og ikke en dårlig forfatning. Det, der for Aristoteles er den helt afgørende forskel, det er, at politier det er faktisk sådan en form for middelklasse styre. Nogle steder siger han, det er et styre ved den bevæbnede hoplit, og hoplitudstyret er relativt dyrt, så det kræver en vist indkomst for, man kan være hoplit. Hvorimod er netop er styret ved de fattige, i særdeleshed de fattige roer i den ateniensiske flåde. Så for Aristoteles, så er der altså en klar forskel mellem Politeia og demokratier i den for Stand. Og i virkeligheden så gør han det, at han ser den her borgerforfatning, Politeia, som en form for blandet forfatning, eller det, der er blevet kaldt den blandede forfatning, som altså kombinerer forskellige styreformer, ikke den her rene, slette form for demokrati. I andre skrifter, der udvider Aristoteles lidt den her forståelse, eller konkretiserer den måske i virkeligheden, og siger, at den blandede forfatning, det er en styreform, der kombinerer henholdsvis aristokratiske og demokratiske elementer. Senere så kom den græske Historiker Polybios, der arbejdede under romerne, og udvidede forståelsen endnu mere ved også at gøre monarkiske elementer til en del af den her blandede forfatning. Og i hele perioden fra antikens Grækenland og så frem til moderne tid. Der blev den her blandede forfatning faktisk set som en form for ideal inden for vestlig politisk teori. Rom blev set som det bedste eksempel på den her blandede forfatning. Og mange steder så møder vi det synspunkt, at demokratiet er en slet styreform, men den blandede forfatning er i virkeligheden den bedste styreform. Et godt eksempel er Thomas Aquinas middelalderlige skrifter, hvor han kommer med lige præcis den her påstand. Hvordan ser det så ud, hvis vi trækker udviklingen tættere på vores egen tid? Jo, hvis vi går tilbage til der, hvor vi startede perioden efter den franske revolution, så kan man sige, at Aristoteles og Platons syn på de rene demokrati, det, det, det sådan set bliver videreført eller fastholdt. Edmund Burke, den store engelske konservativ, omtaler et sted demokratiet som the most shameless thing in the world. En lang række liberale i 1800-tallet fra Soir Uh, Giuseppe Massini, uh, Macaulay, uh, uh, gør det klart, at demokratiet er sådan en form for klassekamp nedefra. Uh, og hele problemet med den her klassekamp nedefra, er lige præcis, uh, at den vil føre til overgreb på uh, ejendomsretten. Lige præcis det, som i liberal optik et regime skal forhindre. Og vel også et spørgsmål om, at folk ikke er, simpelthen er dannede nok til at tænke på det fælles bedste. Ja, de tænker på deres eget bedste. Kun hvis man er tilpas velstående, kan man forvente sig at tænke også på andres bedste. Ja, en, en sidste one-liner, vi kunne tage her, det er en, vi møder hos en af de amerikanske forfatningsfædre, James Madison, der har den her. Uh, herlige formulering, uh, herlig uh, som i velklingende. Uh, had every Athenian been a Socrates, every Athenian assembly would still have been a mob. Det vil sige, at stadig langt op i 1800-tallet har vi meget skeptisk syn på på demokrati blandt store politiske tænkere. Altså, hvornår er det, at vi får et fundamentalt skifte, både på måske elite- og masse-niveau? Man kan virkelig virkeligheden sige, at den her antikke forestilling om demokratiet som noget omstridt, den ser vi igen i anden halvdel af 1800-tallet, hvor der begynder at blive nogle fortalere for demokratiet, specielt efter de store liberale revolutioner i midten af 1800-tallet, men også nogle klare modstandere og vi har givet øh, nogle eksempler på det. Det endegyldige skifte øh, sker faktisk først efter Første øh, Verdenskrig. Første Verdenskrig ender jo med at blive sådan en krig, der bliver udkæmpet i demokratiets navn, i hvert fald fra amerikansk side. Woodrow Wilson bliver sådan demokratiets øh, bannerfører. Og først efter Anden verdenskrig, øh, der får vi det, som den øh, engelske øh, James Bryce øh, et sted har kaldt The Universal Acceptance of Democracy as the Normal and Natural Form of Government. Og det, der i virkeligheden sker, det er, at demokratiet ikke længere bliver set som pøbelvælde, men måske snarere bliver set som en version af den her gode blandede forfatning, netop fordi det nu er det repræsentative demokrati, og ikke det direkte demokrati, som vi skal tale om i en af de senere udsendelser. Vil det sige, at vi faktisk er i en situation, hvor demokrati er blevet et plusord eller et slagord for alle? Det må man sige. Vi kan gå tilbage til der, hvor vi startede. George Orwell, vi havde de første par linjer på, han fortsætter med at gøre det klart, at den her tendens til, at alle ser sig selv som demokrater, det gør, at ordet i virkeligheden bliver brugt på en næsten meningsløs, eller han siger uhæderlig måde. Det vil sige, at alle kalder sig selv demokrater. Og det har vi en række forskellige eksempler på. For eksempel de østeuropæiske folkedemokratier under kommunismen, der altså var kommunistiske styreformer, der kaldte sig selv demokratiske. Vi har også set en lang række militærdiktaturer gøre det samme. Men der var jo stadigvæk, efter 2. verdenskrig, altså den store kolde krig mellem Sovjetunionen på den ene side og USA på den anden side. Sker der ikke også et skifte efter afslutningen af den kolde krig? Man kan vel sige, at den endelige kulmination kommer med murens fald. Efter murens fald, der er der ingen, der meningsfuldt kan undsige demokratiet som ideologi, i hvert fald i en periode. Det måske ændret sig igen på det seneste. Men vi får en periode, hvor. Alle øh, antidemokrater, øh, såvel som demokrater, kalder sig selv øh, øh, demokrater. Og i den forstand, øh, så har vi altså set den her øh, underlige eller øh, interessant afhængige af perspektivet udvikling fra, at demokratiet generelt er et skældsord, øh, til at det helt generelt bliver et slagord.